Kom nu, man har rotmester. Så er det nu. Ja, for satan. Så er det nu. Do it. Scope! Skal det tage? Danse! Vi skal have den 10 liter. Dans rundt. Når man mister ens drive, så er det klart, at man falder et dybt hul, ikke? Stille bandit. Men for de lavede en fejl, jo. Så kan jeg få lavet en ny scanning af den år. Hvad fanden er det for noget? Gør der, mand. Hvad er fedt? Er det fedt? Det er ikke fedt, mand.